Er du god ved at være mausig? Ja, sådan der. Det tror jeg nok. Det er svært at komme i kontakt med. Ja. Vi plejer at sige goddag til hende. Mausig. Har du noget at spise, Mausig? Ja. Det kommer ud senere i det hastende, ja. Fordi det er ikke noget, der kan komme ud af det. Det er
Mio. Oh, mousy. Oh. Mio. Yeah. Yeah.